Hej alle sammen, og rigtig mange af velkommen tilbage til min kanal. Den her video, den er præsenteret og betalt af Matas, og jeg har Victoria med i dag. Elisa. At vi skal lave en Q&A og sådan snakke lidt om konfirmation og sådan noget. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Hvis vi starter med hudpleje, så har vi fået en masse spørgsmål omkring det. Og det første spørgsmål, det er, hvordan vi sådan der fik vores hud sådan pæn og ren og klar til den store dag. Er der noget, du specielt gjorde sådan? Altså, jeg kan huske, at jeg gik sygt meget op i det. Yeah. Fordi det var en periode, hvor jeg virkelig havde mange problemer med min hud, og jeg var sådan, okay, der bliver taget sygt mange billeder, og jeg skulle bare ikke have en eneste bump, så jeg hver aften sådan, så gik jeg virkelig op i at rense den, og hver morgen rensede jeg også min hud. Og så brugte jeg faktisk præcis den her maske, som jeg har været sindssygt glad for. Den er fra Origins, og den hedder Clear Improvement. Ja, jeg kender godt. Og det er min yndlingsmaske. Ja. Altså, det er sådan en lermaske, og den er, altså, jeg ved ikke, hvad den kan. Det er bare ren magi at bruge, og jeg elsker den virkelig. Så den brugte jeg helt vildt meget, og den købte jeg op til min konfirmation, og den hjalp sindssygt meget. Og så brugte jeg sådan noget spot treatment, som er sådan noget, du dupper på din urenhed. Så det var egentlig mest det, jeg gjorde, og så drak jeg helt vildt meget vand, og så prøvede jeg at holde mig lidt væk fra at spise usundt. Jeg gik til sådan en ansigtsbehandling, og udover det, så er det jo meget vigtigt, at man, altså hvis man skal ikke have uren hud, at sådan få fjernet sin makeup. Og der er faktisk sådan en sjov en her, fordi jeg tror, den er sådan meget smart faktisk. Jeg har faktisk aldrig prøvet sådan en her. Jeg har ikke. Det er faktisk et, de er sygt gode. Er det ikke et eller andet, man gør sådan her? Så den er sådan meget easy og lidt sådan sjov at gøre. Så nu kommer vi lige med nogle tips til, hvis du gerne vil have en rigtig sund og flot og glødende hud. Til hvad for nogle produkter, vi kan bruge, for vi har sindssygt mange stående for vi har faktisk ret mange stående her. Og nogle af dem, som vi synes er ret glødende, det er sådan nogle her, de, sådan, de kan vibrere. Og så er det sådan nogle, der virkelig skulle gå sådan ind og eksfoliere huden. Ja, og der er der blandt andet også sådan en her med Clean Up Foam. Jeg brugte også sådan noget foam, kan jeg huske. Ja. Ja, det brugte jeg sgu meget til min konfirmation. Jeg gør det stadig. Det er bare blevet en god vane nu at rense sin hud sådan morgen og aften. Og det startede faktisk mest op til min konfirmation, at jeg begyndte virkelig at gøre det. Og det her, det er sådan noget til young skin, så det er jo også genialt, hvis det er sådan der til folk, der skal konfirmeres, fordi det er jo unge mennesker. Ja, og så er der en, jeg har så svært ved at udtale det her navn. Boutique Pacific. Ja, Boutique Pacific. Som er en superfood skin enforcement, som er en dagcreme for tør hud. Jeg prøvede alle mulige forskellige cremer sådan lang tid i min konfirmation, og så fandt jeg sådan ud af, hvad der fungerede bedst for mig. Og der kunne det være en idé at bruge den her i hvert fald. Også inden makeup og sådan noget, for ligesom for at få den bedste base. Nej, den er dejlig. Det er sådan helt, den er sådan lidt gel-agtig. Da jeg skulle konfirmere, så var det også noget med, at jeg ligesom brugte sådan nogle her mist til ligesom at sådan få sin hud til at se sådan frisk ud og sådan noget. Og den her, det er sådan en også fra Placier, som er, hedder Stay Fresh Facial Mist, som også er til det der young skin. Og sådan lækker, også hvis man bare vågner om morgenen eller sådan. Ja, præcis. Og du bare ikke gider tage makeup på, så bare tage sådan noget her på. Så ja. God start på dagen. Totalt. Der er en, der spørger, tøj sol, selvbruner eller andet opdags konfirmation. Jeg har selvbruner på. Ja, det så jeg godt. Viste det ikke i din vlog, faktisk? Jo. Og din konfirmation. Jo. Jeg fik en spray tan. Det synes jeg også fungerede mega godt. Og der er jo også selvbruner her. Men man skal virkelig være omhyggelig med, hvad for nogle selvbruner virkelig man bruger. Jeg ved, der findes et masse videoer på YouTube, som man også kan se. Og præcis. Og altså, jeg havde sådan haft lidt erfaring inden for selvbruner til den tid, men jeg ville sådan, i hvert fald råde jer sådan at øve lidt på det. Eller så, for eksempel, vi var jo inde og få en prøve spraytan. Ja, præcis. Så der blev vi også lidt brune der. Men altså, jeg synes, det var vildt flot at være sådan lidt brun i sådan hvidt tøj. Ja, præcis, fordi hvis du... Det gør altså virkelig meget, synes jeg. Ja, du kan virkelig se endnu mere hvid ud. Ja. Du tager en hvid kjole på. Det er noget til ansigtet. Den der? Jamen, det er sådan til ansigtet. Og så nok også lige noget halsen, ikke? Så det er ej, hvor griner. Men jeg forstår ikke lige det der med mist. Det er jo ikke farvet. Men jeg tror, den farve, det er sådan noget, der farver over natten. Det var blandt andet også der. Den brugte jeg faktisk rigtig meget. Og det smarte er, at den her til kroppen, og den er så lavet til ansigtet. Ja. Så hvis du går ekstra meget op i det der med selvbruner, så er der også nogle forskellige muligheder, fordi det er jo ikke altid så godt at bruge alle selvbruner i ansigtet, specielt hvis du har problemer med din hud. Ja, det kan godt ligge sig sådan i porerne. Ja, præcis. Det gjorde du med mig i hvert fald. Hvor købte I jeres konfirmationskjole? Og jeg ved, du havde kjole på. Ja. Jeg havde lidt anderledes outfit. Ja, men jeg havde kjole på, og jeg havde levet virkelig længe i alle de der klassiske konfirmationskjolebutikker, der nu er. Og jeg kunne bare overhovedet ikke finde noget om min stil, for jeg var virkelig, virkelig kræsen. Og jeg ville godt have noget, der var så lidt mere bohemagtigt, fordi jeg synes, de konfirmationskjoler, man typisk ser, det er meget de der helt klassiske, sådan helt kødtide med, ja, med sådan meget de der glimmer og sten og sådan noget. Og det var jeg bare overhovedet ikke til. Mit, det skulle være meget sådan strandtema. Mit konfirmationstema i vores telt, det var meget sådan det der sådan lidt skovtema, fordi vi boede i skoven. Så det var meget bare sådan noget med lyse blomster og grene og sådan noget. Så jeg har fået syet en kjole, så det også passede totalt efter mine mål, for det var også et problem, jeg havde. Ja. Alle var for store til mig. Ja. Jeg kunne ikke finde en, jeg kunne passe. Den var jeg mega glad for. Hvad havde du? Du havde ikke kjole på. Nej, jeg havde ikke kjole. Jeg havde sådan en nederdel fra Gina Tricot faktisk.
og sådan en top bare for H&M, og en blazer for Asos, så det var ikke noget sådan vildt, men jeg synes bare, det så vildt flot ud egentlig. Helt vildt. Det er så virkelig eksklusivt ud. Jamen, det var det, og, sådan, og så havde jeg lige mine Valentino-sko. Ja, som måske lige sådan, det var sådan tre kjolers pris, du lige fyrede på fødderne der. Fuldstændig. Det var sådan lidt, det var item-mode. Ja, da. Så er der en, der spørger, hvad vi lavede til vores blå mandag. Kan du huske, hvad du lavede? Jeg kan godt huske, vi startede med brunch, og det gik fuldstændig galt for mig, fordi jeg havde sådan, jeg var blevet vækket, tror jeg, af min mor, og så var jeg faldet i søvn igen, fordi hun var gået, og det plejer mine forældre aldrig at gøre. Så min mor plejer at skulle vække mig sådan 10 gange før jeg stod op. Så jeg faldt i søvn igen, så lige pludselig ringer min telefon, og så holder 6 personer fra min klasse og venter på mig ude for mit hus, og jeg ligger i min seng. Ej. Og så startede blå mandag ligesom der, så blev jeg kørt af min mor, så sagde jeg bare, I skal bare køre uden mig. Så vi var ude at spise brunch, og så efter det var vi ude at køre go-kart. Det var sygt grineren. Og jeg synes selv, jeg var pissegod, og vi var 10 med, og jeg blev nummer 9. Så, ja. Og så efter det, så tog vi på bakken, og så bagefter det, så tog vi hjem til mig, og så fik vi noget grillmad og hjemmet i. Det var virkelig hyggeligt. Sådan en virkelig lækker dag. Altså, der var en film, der havde Christa holdt sådan noget ude i sin have. Sådan brunch. Hvor med sådan en havetelt og sådan. Det var vildt hyggeligt. Så sad vi alle sammen der og spiste brunch. Og det var vildt godt vejr og sådan. Og så bagefter, så tog vi ind til København. Hvor vi bare sådan gik lidt rundt. Og så spiste vi frokost på Burger King, tror jeg. Nej, gør jeg. Ja. Nej, hvor sjovt. Ja, men vi gik bare lidt rundt og sådan hyggede. I det gode vejr og sådan inde i København. Det var faktisk ikke noget specielt, vi lavede. Folk gik faktisk også ret tidligt hjem, det var lidt noget. Det er sjovt, så stor forskel der er, fordi jeg kan sådan, jeg ved, der hvor vi er fra, der er de virkelig sådan blå mand, der det er bare, der skal virkelig gøre sådan noget ud af det, og vi skulle sidde og sådan stemme i klassen, hvad folk helst ville og alt sådan noget. Vores var ikke noget klassearrangement, det var bare sådan noget, vi skulle selv gøre. Vi må bare gøre, hvad I ville. Ja. Okay, så er der en, der spørger, hvor meget makeup har I på, og hvilke produkter brugte I, og hvad kan I anbefale ud fra jeres erfaring? Hvor meget makeup har I på? Hvor meget har du på? Altså jeg gjorde sådan, så det blev naturligt, sådan, men jeg havde alligevel ret meget på. Selvom det var 20 år efter, så kunne jeg stadigvæk kigge tilbage og tænke sådan, at det var det så flot ud. I stedet for, at jeg havde en anden sådan, du ved, rød læbestift på, og så den, altså... Ja. Så jeg ikke sådan, jeg fortrød ikke noget, du ved. Jeg kan huske, at jeg havde en brun øjeskygge i creasen, og alle mine veninder, de havde taget sådan helt, sådan ret meget med glimmer og øjenskygger og alt sådan noget på, og virkelig gjorde meget ud af det. Det havde jeg overhovedet ikke. Yeah. Og så havde jeg fået lavet eyelash extensions op til, fordi jeg vidste, jeg ville sidde og tudbrøle til alle de der taler. Så det fungerede mega godt for mig. Og så havde jeg noget bronzer highlighter og noget concealer eller sådan noget. Så det var ikke, altså jeg havde ikke sådan voldsomt meget makeup på i forhold til, hvad man måske har til sådan noget som guldtun eller sådan noget. Ja, nej, det havde jeg så heller. Nej. Med hensyn til det der med bronzer og brun øjenskygge, der er der jo rigtig mange, der gerne vil spare på pengene, men som alligevel gerne vil have noget nyt lækkert makeup i anledning af hans konfirmation. Og der har jeg virkelig erfaret det her med at bruge en bronzer som crease øjenskygge. Og der har MAC lavet en sygt lækker en. Bronzing powder, og så er den i farven matte bronze. Den var virkelig sådan oppe og top på YouTube for nogle år siden. Fuldstændig. Jeg har ikke glemt den faktisk. Ja, men jeg har haft fuldstændig den. Også. Så det vil jeg i hvert fald kunne anbefale, hvis du ikke gider gå ud og købe en helt øjenskyggepalette, eller gå ud og investere en dyr øjenskygge, eller et eller andet, så kunne du ligesom bruge det på den måde. Ja, jeg synes, at jeg bare havde sådan et meget naturligt sådan øjenskygge look, men bare sådan også lidt, ikke for meget glimmer og sådan, bare sådan lidt flot. Og vi kan jo prøve at lægge lidt makeup nu. Vi har i hvert fald en masse liggende her. Ja, vi er sygt meget liggende. Ej, vil du ikke lægge det på mig? Nå, der er også alle de her. Jo, skal jeg ikke lige prøve? Ja, fordi jeg har lidt på. Eller hvad? Jeg vil godt lige vise jer det der tip med at kunne mixe det sådan, så I kan se, hvordan det både kan være på som bronzer, og så som øjenskygge. Hvor kæft, den er dejlig, den her for mig. Vil du prøve det der med det der øjenskygge nu? Vil du være makeup-artisten i dag så? Det kan jeg godt prøve, rigtigt. Lige et tip på vejen, det er, når man skal lægge øjenskygge. Så det er en meget smart idé ligesom lige at have en base, altså en puderbase. Fordi hvis man bare lægger det på sit olieret øjenlåg, så kan det godt være sådan lidt svært at blende ud og sådan noget. Og vi har den her palette fra NYX, som er mega genial, og der er en masse farver i. Der er både sådan nogle normale nogle, som man også kan bruge sådan noget til under eye. Præcis. Og så en masse sådan shades, eller sådan farver af bronzer og kontur. Og så er der bare noget... Til prisen får du sindssygt mange produkter. Ja, sindssygt meget. Okay, så synes jeg, vi skal lægge noget brun i creasen, og så noget, og så lige den der base, og så noget bronzer. Ja, kan du gøre sådan der? Det kilder. Det er ikke fordi det her, det skal se særlig pænt, og det er lidt ligesom bare, at man tager puder på øjenlåget. Det er også sådan, at holde længere. Ja. Så prøver vi lige med den her bronzer. Det kan man også bare gøre med sin blush og sådan noget. Ja, du kan jo mixe det, som du har lyst til. Ligger vi bare lige en lidt overgang. Og mens vi lige lægger noget makeup, så vil vi lige svare på et spørgsmål. Vi har faktisk fået rigtig mange spørgsmål omkring det her med, altså gode råd til selve dagen. Og om vi har nogle oplevelser, sådan ting, vi fortryder, eller... Som vi vil gøre om, eller et eller andet. Ja. Har du noget, sådan, der lige falder dig ind? Altså, jeg synes, det gik meget godt. Men noget, som jeg glemte fuldstændig, det var faktisk at tage mange billeder.
jeg har næsten ingen billeder. Og det er så virkelig dårligt gjort af mig. Eller sådan, du ved, jeg har ikke fået arrangeret noget med billeder og sådan noget. Jeg har meget få billeder, desværre. Så det er virkelig et godt råd, det er ligesom at få taget en masse billeder. Jeg sidder bare altid og kigger tilbage på min Snap-story. Ja, præcis. Fordi jeg skal gemme den nemlig, og så kan jeg bare se hele min dag. Jeg har opdateret virkelig meget på min story der. Ja, det gør jeg også. Nu har jeg lige lagt Victoria's Crease, og så tænker jeg bare lige, at vi kan lægge sådan noget selve øjendåget. Det ser sådan her ud. Jeg tager lige den her. Og bare lige lægger den sådan. Så tænker jeg, at den der er altså virkelig flot. Bare lige at lægge den sådan i outer V. Ja, den er røvpind. Men var der noget, du sådan fortrød på din dag? Noget, jeg fortrød? Altså sådan, jeg ved noget, som mange af mine venner fortryder, som jeg faktisk lyttede til og sådan noget. Det var det her med alkohol på ens konfirmation. Ja. For jeg ved, der er sindssygt mange af mine venner, som bare havde drukket helt i hegnet. Og de fortrød det så meget dagen efter, fordi så gik aften bare helt hurtigt, og de kunne huske den og... Yeah. Alt sådan noget, så jeg har også sagt til mig selv, jeg tror ikke engang, jeg drak på det tidspunkt, men der har jeg sagt, at jeg skulle bare ikke, altså sådan, jo, jeg tror, jeg drak noget vin til maden, og det var sådan det. Jeg drak også bare sådan nogle sommersvy, kan jeg huske. Ja, for jeg gad overhovedet ikke være fuld, det ville bare være det ærgerligste, ikke at kunne huske sådan en af de største dage. Jeg var sådan præcis i det stadie, hvor det var sådan, det var fedt, og jeg kunne sagtens huske, hvad der skete. Ja. Nå. Jeg har faktisk lavet dit øjenskik, vil du se det? Mm. Det blev meget sådan naturligt. Og ja, det er faktisk rigtig fint. Jeg tror faktisk lige, at jeg godt prøve noget det her blush. Det er i farven peach, og det er sådan en yndlingsfarve, når det er sådan, eller coral peach. Ja, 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 præcis. Det er sådan noget af min yndlingsfarve, når jeg skal lægge blush. Og den her, den er faktisk fra 9. jord. Jeg kan se, der er rigtig mange, der spørger om sådan der, hvad det bedste tip er i forhold til makeup. Okay, jeg synes, det er svært at vælge én ting, for det er meget forskelligt fra person til person. Mm. Jeg tror, det er, at du finder nogle makeup-produkter, som passer til dig. Altså f.eks. du ikke render rundt med en alt for mørk foundation, eller at du render rundt med et eller andet, der bare er fuldstændig galt. Jeg vil måske sige, at man skulle se frisk og dejlig ud hele dagen. Specielt på billeder også. Ja, så du skulle tænke over også sådan, og det er jo så flot med den her. Det, jeg tror, at vi begge kan skrive under på, at det er verdens bedste highlighter, det her. Alle kender den også. Altså, jeg kender seriøst ikke en, som ikke ejer den nærmest. Det er det. Med Luminizer fra The Bomb. Men det er også bare, fordi den er mega naturlig. Altså, den går bare sådan til alt og ja, det er det. Også fordi den er sådan lidt... Det er ikke fordi, det er sådan glimmerstykker, man får på. Nej, præcis. Den er sådan mat. Det er det, der er problemer med highlighter, synes jeg. Ja. Den er bare shiny. Det er ikke glitter, det er bare shine-agtigt. Ja. Den er ja, så lækker. Det. Og så er der lige et spørgsmål med, hvordan vi havde sat vores hår, om vi ville gøre det om, hvis vi fik shine på det. Der prøvede jeg at være hos en frisør og have sådan noget prøve hår, halløj. Og det fungerede bare overhovedet ikke for mig. Og jeg havde sådan ideen i hovedet om, det skulle være stadig den der lidt bohemstil. Og det skulle være meget sådan løst og sådan lidt strandagtigt. Ja. Så jeg endte faktisk med selv at lave mit hår, hvor jeg fandt nogle billeder på Google, som... Lavede du det selv? Ja. Det var vildt flot. Var det? Ja. Tak. Jeg tror bare, jeg havde lavet noget snoning. Sådan, og så har jeg lavet nogle forskellige krøller. Jeg har brugt to forskellige krøllejern. Og det er noget af det, som jeg faktisk vil anbefale sygt meget, fordi det giver det mere naturligt look, i stedet for hvis du kun bruger sådan et krøllejern, så får du de samme krøller hele vejen igennem. Så det fungerede egentlig sindssygt godt for mig. Jeg vil ikke ændre mit hår. Jeg synes, mit hår var ligesom det skulle være. Det passede sådan til min kjole og til den stil, som jeg gerne ville have. Jeg gjorde sådan, at jeg krøllede mit hår dagen før, fordi det har jeg haft rigtig gode erfaringer med, at når jeg så vågnede, så det sådan vildt flot ud. Ja. Mit krøllejern var blevet væk. Jeg har fundet det nu. Men det var blevet væk, så jeg skulle bruge min veninde Silles krøllejern. Og det var bare sådan slet ikke det, jeg plejede at bruge. Og krøllerne de faldt bare ud, for det var sådan lidt anderledes noget, et eller andet fancy noget. Så det var måske lidt ærgerligt, at mit krøllejern lige var væk. Krøllede du det så igen på dagen, eller hvad? Nej, det kunne ikke noget. Okay. Så jeg havde bare lidt fald, men det var bare lidt mit naturlige fald, som jeg allerede har i håret. Og vi har faktisk også nogle produkter, sådan, nu hvor vi snakker omkring det her med hår, fordi sådan, ens hår, det er jo sindssygt skrøbeligt, specielt med sådan noget varme. Og, ja. Sådan, jeg ved i hvert fald, at alle mine veninder, de brugte enten krøl eller glatjern. Ja, det kan virkelig blive sådan frizzy. Så altså, det er meget vigtigt at bruge sådan en her heat protection spray. Så er der rigtig mange, der har spurgt, hvad er sådan, den bedste gave, vi har fået af, kan du se? Ja, altså jeg synes, det er svært at udvælge en, fordi sådan, de gaver, jeg fik med konfirmation, de sådan, havde sådan speciel betydning, fordi de minder mig bare om de personer, der har givet mig den. Men sådan, jeg var rigtig, rigtig glad for, jeg fik en New York-tur mine forældre og en taske, som jeg er mega glad for. Og så en anden gave, det var faktisk på selve aftenen, som jeg ikke vidste sådan, ville komme. Og så havde de fået Simon Talbot til at komme og lave sådan en underholdning om mig. Det var sygt grineren, så han kom sådan hjem i mit telt, og så sådan lavede han jokes omkring mig og mit YouTube og min Instagram, og sådan noget med, at jeg havde flere følgere end ham på Instagram, så det var ikke mig, der skulle sidde og være starstruck, og altså det var så sjovt, og det var sådan, han er mit største komiker-idol, altså sådan virkelig, jeg er virkelig stor ved ham, det er så pinligt. Så han kom sådan der på aftenen, for mine forældre, de havde lavet en quiz om dagen, hvor de så havde spurgt, hvad min yndlingskomiker var, og der havde sådan, Simon Talbot var så det rigtige svar, og så kom han senere på aftenen, så det var sådan
det var virkelig godt tænkt af dem, så det var nok også en slags gave, som jeg nok var mest glad for. Ej, hvor fedt. Hvad med dig? Jeg fik sådan et smykke, faktisk, som jeg altid bærer, og det er sådan et Dagmar-kors, som er lige med min hørsel, eller sådan. Ja. Og der står hele Faderborg bagpå, som jeg kan ud af. Ja, den kan jeg hele hovedet. Og det står virkelig sort, men det står der. Og så har jeg nemlig sådan, fordi så har jeg også den, jeg fik til min dåb, til sådan en lille halskæde. Jeg var lille dengang, ikke? Og så har jeg den til min konfirmation. Så det er sådan det, som jeg sådan har brugt mest, og sådan, ja, den er jeg virkelig glad for. Og apropos gaver, så har vi faktisk en lille gaveguide til jer, der skal konfirmere sig med. I kan ønske jer sådan noget. Vi har samlet sådan top 5 med produkter, som vi kan få i Matas. Præcis. Okay, hvis vi bare lige skal gå sådan over en efter en. Ja, der er det her Remington glattejern, som jeg faktisk har allerede, og det er utroligt godt. Og det er du krøller med det, eller glatter på kontoret? Jeg glatter, jeg kan ikke finde ud af det, der er krøller. Nej. Det er bare sådan noget, man kan ønske sig, fordi at det er alligevel lidt dyrt, hvis man skal have det sådan gode og sådan noget, så kan det godt lige koste nogle penge. Og så er det perfekt prisklasse til gaver. Præcis. Ja. Og så når det er en konfirmation, så er folk typisk sådan lidt mere villige til at betale nogle dyre gaver. Så. Det er det. Så er der også det her GHD. Det er et GHD krøllejern. Det er faktisk også et, jeg har. Og det bruger jeg sindssygt meget. Det er sådan, det er helt klassiske runde eller sådan noget. Det giver sådan lidt mere sådan nogle beachy krøller. Og det synes jeg i hvert fald er vildt fedt til konfirmation. Det skal lige siges, at alt det her, det kan man få i Matas. Eller på Matas.dk. Og vi linker selvfølgelig til det i beskrivelsesboksen. Og til alle de her produkter. Godt, så har vi lidt parfume. Et parfume, det er næsten sådan et klassisk ønske til ens konfirmation. Altså sådan stort set alle mine veninder havde også fået bare en eller anden parfume. Ja. Og der vil jeg i hvert fald helt klart anbefale den her C. Giorgio Armani parfume. Så godt. Jeg har brugt min helt op. Den er så god. Så den vil jeg i hvert fald anbefale. Den går man aldrig galt i byen med. Og jeg har den her Chloé, som jeg købte i sommer, da jeg var i New York. Og jeg har også gået med den lige siden næsten. Og den er bare, den dufter så godt. Og den minder mig bare om sommeren, når jeg tager den på. Så dejligt sådan. Jeg har aldrig duftet sådan. Den dufter så godt. Og faktisk inde på Matas.dk, der er der lavet sådan et site med os, hvor at vores... alle produkterne er lignet. Ja, alle produkterne er, og gaveønsker og sådan noget. Så det kan jeg også gå ind og tjekke ud. Yes. Den sidste. Det er Clean Home Fragrance. Og det synes jeg bare... Man kan allerede dufte. Ja, det er det. Ude på. Og det er sådan nogle... det er sådan duftlys. Det er jo det dyre duftlys. Ja. Sådan det dufter mega rent. Ja, jeg synes, det der problem med duftlys, det er typisk, så er de sådan virkelig parfumeret, eller så er de bare alt for søde. Ja, det er præcis. Det synes jeg ikke, man gør det. Nej, det er sådan lidt spag-agtigt duft. Ja. Det dufter vel godt. Det synes jeg også bare kunne være sådan genialt til sådan en lækker gave, man kunne så også til sådan en prisklasse, som gæster normalt giver til konfirmationer. Eller nogle veninder kunne slå sig sammen, eller et eller andet. Og nu? Er det tid? Og nu er det tid til at trække den heldige vinder af det her gavekort på 500 kr. Til Matas. Jeg er lige gået ind under billedet, og der er 893 kommentarer lige pt. Shit, mand. Ja. Jeg har aldrig prøvet at vinde sådan noget her, men det var ordentligt heldig. Ja, præcis. Vi siger stop. Stop. Julie Holmen. Woo! Julia Holmen. Vi skal nok kontakte dig i løbet af nogle dage. Yes. Og så skal du nok få sendt det her hjem, så vi håber, at du kan bruge på nogle lækre ting til måske din konfirmation. Så ja, det var egentlig alt for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Og tak, fordi Victoria lige ville være futuring. Ja, det er sgu en af de få gange. Jeg håber, at I fik en masse god råd på vejen. Og så tusind tak for alle jeres mange spørgsmål. Vi håber, at I fik sådan generelt svar på dem, der var rigtig spurgt om. Ja, det var ordentligt. Husk, der er links down below til Matas og alle de her skønne produkter, og alt hvad vi har snakket om i videoen. Og så må alle jer, der skal konfirmeres i år, eller næste år, eller år efter, have en fantastisk konfirmation, som vi håber, I kunne bruge nogle af de tips, vi kom med. Så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej! Hej!